Så du har været med i samtalesalongen her i dag omkring opstart af en ny byråd og det her med at få skabt fælles vision. Hvorfor har du egentlig mødt op i dag? Det er grundlæggende, fordi jeg godt kan lide samtalen, og i en verden, hvor vi er vant til at skulle producere og vedtage og beslutte, så er det også meget godt at en gang med at have samtalen og kunne suge op fra, hvordan man gør det rundt omkring. Fordi vi er heldigvis et land, der består af nogle meget forskellige kommuner på alle fronter næsten. Det er interessant at være. Vi står også for at skulle have et byråd, der bliver skiftet ud i en eller anden grad, efter hvad jeg vælger nu har temperament til, og hvem der går af og alt det, der sker. Og skal ind i noget nyt. Og vi har meget fokus på det her med sammenskabelse og aktiv medborgerskab. Og hvordan får vi inddraget borgerne, så de selv kan se sig i det? Fordi vi ved, at de gerne vil. De skal bare mødes i øjnene. Hvordan gør vi det? Forventningsafstemning, og så den der accept af, eller anerkendelse af, at du har en rolle som borger, men du har måske også et professionelt virke, eller har tidligere professionelt virke, hvor du kan byde ind med en masse viden fra en eller anden organisation, du har været en del af. Alt det der. Og vi har jo været samlet. Hvad har været interessant for dig at tage med hjem af de drøftelser, du har været involveret i dag? Det er jo det der, hvor man er henne i kommuner, hvor du har en udstrakt grad af opgaveudvalg, 7-4-udvalg, som man fx har i Gentofte, og man har nogle andre ting, Frederiksberg og Gladsaxe, det er Assens, og hvor vi ellers er henne. Interessant at høre nogle kommunaldirektører, nogle fagdirektører, nogle politikere, nogle kandidater, der ikke er valgt i dag til byen, hvad har de egentlig af forventninger til det, og hvad tror man egentlig? Så har vi snakket op og down i forhold til partier, der traditionelt er topstyret, og partier, der bestemt ikke er topstyret. Hvordan klikker det sammen ud lokalt i forhold til deres bevågenhed centralt fra i deres moderpartier og masser af ting. Det har været meget givende. Tusind tak så. Selv tak.